Er du en af dem, der er ramt af post-holiday blues? Og måske også suppleret med nogle tanker om alt det, du kan nå. Tvivl om, du kan levere det. Om du kan leve op til forventningerne. Om du er dygtig nok, god nok. Og så måske er du også svært med at give slip på de her tanker, når du forlader din arbejdsplads, fordi de følger med. Når du handler ind, når du leger med dine børn, når du ligger i seng. Jeg ved ikke, om du kender følelsen, men hvis du gør, prøv at forestille dig, hvordan det ville være at kunne droppe de her tanker. Lad være med at beskæftige sig med de her tanker så meget. Hvordan vil din tilstand ændre sig? Hvordan vil dine evner til at være til stede ændre sig? Din søvnkvalitet. Mit navn er Nicoletta Ratsbo, og jeg er specialist i trivsel. Jeg er certificeret metakognitiv terapeut, og jeg bruger de metakognitive redskaber til at hjælpe folk med at gå fra overtænkning til overskud. Så er du interesseret i at styrke din livskvalitet, eller få den tilbage, hvis den ikke er der mere, så er du meget velkommen til at kontakte mig. Du finder alle oplysningerne her på video og også ned i bio.